Hej og velkommen YouTube. I dag skal vi se på mit fyrværkeri 2015 til 2016. Jeg har startet med at købe en Kina Crackers fra Hjem & Fix. Sådan en meter lang. Den er pænt lang. Det er sådan en knaldkæde, tror jeg. Eller det ved jeg. Nå, og så har jeg købt tre pakker heksyl. Jeg har 2 her, og så har jeg en et andet sted, hedder det. Og så har jeg købt Rømø batterisortiment med 225 18 mm rør. Ja, det er fint, tror jeg. Det er første gang i år, jeg har haft det, så jeg glæder mig sådan lidt til at prøve det. Og der er 2 25 skuds batterier og et 45 skuds. Og det er også 18 mm rørt. Så det glæder jeg mig sgu til at prøve. Og så igen i år har jeg købt et Yotar Mix 2 med 65 dele i. Der er nogle romerlys, og der er nogle faldskærmsraket, der er nogle røggranater, og der er nogle Thundershots der, nogle kejlefontæner, nogle andre fontæner, nogle hyl, Yotar Mix hyl, hyl, og jordsolting, tror jeg, og nogle andre heksyl ting. Så tror jeg ikke, der er andet. Det var sådan, det er fra Yotar Mix 2. Og så har jeg købt et Grand Cru XO, hvor der er nogle store raketter. De er fint nok. Så skal jeg se, om jeg kan. Her er der vist en. Og her er der en af de lidt mindre raketter. Det er sådan lidt forskel. Hvis I kan se det. Jeg tror sgu ikke kan. Måske sådan der. Jo, det kan jeg godt. Sådan der. Okay. Og så er der 4 bomber, 5 skuds bomber. De er sgu fint nok. Og så er der lad mig se, et 9 skuds batteri. De er sgu gode, de her batterier, eller de er fint nok. Så er der et 7 skuds batteri. Det er egentlig det, der er mest gammelt krudt i af de her 2. Så ja, det er sgu fint nok. Og så er der 3 fontæner. Et der. De er fint nok. Og så er der et batteri her. Classico batteri. Det er sgu fint nok. Skuddene ryger bare ikke så højt op, og de er ikke så store skuddene. Jeg skal se, hvad millimeter rør er det egentlig? Ja, det ved jeg sgu ikke. Det så jeg sgu ikke. Og så er det et reservebatteri. Også 16 skuds. Og de ryger egentlig heller ikke så højt op. Nogle springer sådan næsten helt ned ved jorden. Det er sådan lidt fæsent. Ja, var det ikke det? Er det andet hernede? Nej, det er det ikke. Så har jeg købt 2 pakker Stevns Klint raketter. De er mega gode.
1,5 tommer kugler-raketter. De er pissegode, de kan klart anbefales. De her. Det er de bedste raketter, jeg har prøvet. Og Utomix 2, det kan også godt anbefales. Og Grand Cru X2 kan også godt anbefales. Og ja, det var sådan alt mit fyrværkeri lige pt. Som jeg har tilgængeligt lige nu. Jeg ved ikke, om jeg skal mere. Ja, det skal jeg sikkert måske lidt mere. Måske en pakke 30 mm Thundershots og mini crackings måske. Det er bare til at hygge med. Det kunne egentlig være meget rart. Men ja, vi ses YouTube. Hej!